han taget fejl. Nej, det ved jeg med det samme. Og dog? På den anden side. På den anden side? Jeg har været ude for meget. Og nej, jeg tror... Er det ikke? Jeg skulle tage meget fejl, hvis det ikke... Dag, du gamle! Ja, dog. Det er vel nok længe siden. Ikke siden. Ja, at vi gik ud af skolen. Ja. Ja, det er sandelig længe siden. At vi gik du ud af ja. Af skolen. Gik ikke siden, at vi... Ja, det var jo... Jeg kunne lige ved at kunne pende dig igen. Jeg var også ved ikke at kunne kende dig. Hvor er du løbet i vejret? Ja, det er du også. Nej, jeg har ikke løbet så stærkt som du er. Nej, men du er løbet. Nej, ja. Det er jo sgu ses en dag. Skal vi ikke ses en dag? Hvad laver du på torsdag? Ingenting? Kan du stikke dig ud? Det er min livret. Min kone er mester i stegtål. Torsdag. Hjemme hos dig? Hjemme hos mig. Stegtål. Masser af stegtål. Torsdag. Masser af stegtål hjemme hos min gode, gamle skolekammerat, Torsten. Det står skrevet bag øret. Ritz? Ja. Hvordan går det ellers, du gamle? Ser du noget til nogle af de andre? Ja, jeg ser Ejner en gang imellem. Ejner? Ja. Ejner. Ham, der sad ved vinduet yderst på bænken lige foran dig. Ham, der sad på bænken lige foran mig. Det var da Geo. Geo? Geo, du dumme. Du må da kunne huske Geo. Geo? Ja, Geo, ham der altid skulle i gården. Det var da Vigo. Nej, Vigo, det var ham med søsteren. Søsteren? Ja, søsteren Ella. Ella? Hende, du var så varm på. Jeg har da aldrig været varm på en bil, der sagde Ella. Du skal da prøve til hende. Gjorde jeg? Ja, du skal da prøve til Ella i sangtimerne. Umuligt, jeg var brummer. Den eneste brummer, vi havde i klassen, det var Edvard. Edvard? Han gik i klassen under sammen med Magnus og Ola og alle de andre. Magnus? Ola? Ja. Var det dem, de tævede på hjemmevejen? Jeg ved ikke, hvad de hed, dem, de tævede på hjemmevejen. Jeg tævede den bare. Nej, du sad over. Jeg sad aldrig over. Hvem var det, der altid kom for sent? Det var Herman. Herman? Ja, han der boede lige ved siden af skolen. Der boede ikke nogen Herman lige ved siden af skolen. Her har vi Nansens Gade, og her ligger skolen. Og her boede Herman der. Her? Ja. Vi skulle ikke i Nansens Gade skole. Hvor gik vi så? På Ruhavevej. På hvor gik vi? På Ruhavevej. Vi gik sgu da ikke på Nansens Gade. Nej, jeg ved ikke. Nej, vi gik sgu da på Nansens Gade. Jeg ved ikke, hvor du gik på Nansens Gade. Vi gik på Ruhavevej. Ej, ved du nu hvad, Frederik? Vi er ikke på Ruhavevej. Hvorfor siger du Frederik? Ja, hvad skulle jeg ellers sige? Du skulle sige Torkil! Hvorfor skulle jeg sige Torkil? Hvad? Det skulle da, der skulle da nok gælde, for jeg hedder Torkil! Du hedder sgu da Frederik. Nej, jeg hedder Torkil! Jeg hedder Torkil, og jeg er stolt af det navn. Torkil! Har du aldrig heddet Frederik? Men det har jeg ikke. Så jeg måske heller aldrig heddet Esben. Esben, nej. Hvad du hedder? Må jeg høre? Du hedder Karl. Nej, det er du nu værd, Frederik. Du hed Karl. Hold op med det, Frederik der. Jeg kan bedrage det navn. Jeg hedder Torkil. Det er jeg stolt af. Jamen, hvis du ikke er Frederik, så er det jo slet ikke dig. Ja, hvis ikke du hedder Karl, så er det heller ikke dig. Så kan jeg kun sige én ting. Du godeste, så er det altså slet ikke os to. Så kan jeg sgu bedre forstå, at jeg ikke kunne kende dig igen. Hvad bliver du derinde i lange penalhus? Kom sådan her,
slap kartoffel, og den lader sig ind på folk, begynder at udveksle memoarer. Nu skal jeg sige dem en ting, mine herrer. Næste gang de krydser min vej, så knækker jeg den midt over. Har de forstået? Ja, jeg har forstået det. Der var bare én ting, jeg ikke fik fat i. Hvad var det? Ja, hvad tid var det på torsdag?